Ja, du er god. Kan du gøre det en gang til? Kan du gøre det en gang til? Ja? Kan du det? Ja. Åh, det er dygtig. Ja, det er dygtig. Og så ned igen. Ja. Det skal du lige lære. Ui. Det er slet ikke så svært. Nej. Ej, du er god. Ja, du er dygtig, skat. Ja. Kom så. Ja. Ah, du er god. Ja, du er dygtig. Du er dygtig. Det tog dig fandme ikke mange sekunder at lære det. Fordi din far er sådan en dygtig hundetræner. Ja. Yeah. Skal jeg sige hej til mor? Hej mor. Hej mor. Jeg er frisk igen. Jeg elsker dig. Ja, nu skal den lige undersøges. Love you, baby. Bye bye. ¿Sí? Escucha. ¿Qué pasó? Gonzalo. Sí. Vamos